Jamen, mit navn er Niklas Fodman. Jeg er 20 år gammel. Jeg er til daglig i gang med mekanikuddannelsen, og så er jeg racerkører ved siden af. Den måde, jeg kan bruge en simulator i min hverdag på i forhold til min karriere, i forhold til min racekarriere, er forholdsvis god. Jeg kan forberede mig, og jeg kan gøre mig klar inden løbende og sætte mig op til at lave en god præstation, når jeg så skal ud og præstere til de her løb. Det gør også, fordi at motorsporten er så delens dyr, jamen, at hvis du kører galt i sådan en her, jamen, så kan vi lige trykke på restart, og så starter vi forfra, og det er et rigtig godt redskab. En simulator som den her er sådan forholdsvis realistisk, og jeg vil sige, at du kan bruge mange af elementerne i den her til den virkelige verden. Det vil aldrig nogensinde være det samme, men du vil komme derhen af, og du vil kunne bruge det til noget. Jamen, jeg tror faktisk, jeg vil kunne anbefale det til rigtig mange, både til den private sektor, for at folk de kommer ud og får en sjov oplevelse. Prøv at sætte det i sådan en simulator som den her, som er sådan forholdsvis god mekanik. Så vil jeg anbefale den til andre racerkørere, som har brug for den her træning, ligesom jeg har, for det har man som racerkører. Det kan helt klart anbefales at komme herud og prøve at sidde sådan en her og mærke, at det rent faktisk godt kan gøre en forskel på længere sigt.